sammen, og velkommen til Lauras blog. I dag vil jeg lave en til makeup video med alle de her ting. Og der er kommet nogle nye ting, men der er også nogle, der er de samme. Okay, nu har jeg den her mascara. Og den kommer godt nok fra Tiger. Men den er faktisk stadigvæk mega god. Og ja. Den her øjenskygge, den hedder Chikoko. Og farven er ret mat alle sammen. Og den er ny. Og det er mascaraen også. Og som det næste, det er den her puder, som der kommer fra Maybelline. Og den er også ny. Og jeg vil også bruge den her til. Og som det sidste, det er den her, som I nok godt kender. Den kommer fra Matas, og det er en bruncreme. Og den er ikke ny. Og nu vil jeg begynde. Jeg vil starte med den her Matas bruncreme. Og den har jeg nok godt set før nogle af jer. Nu vil jeg bare putte det på mig. Så har jeg gjort det. Nu er jeg bare kommet til den her puder, som der kom fra Maybelline. Den har jeg så ikke prøvet før, for den er ny. Og det sætter vi så ud til her. Og jeg skulle bruge den her til. Så er jeg færdig med det. Nu vil jeg bare bruge den her øjenskygge. Og der vil jeg bruge den i midten. Det er den mellemlys. Og der må man. Det er bedst at bruge den her. Men der er også på et tidspunkt i alle mine andre videoer, hvor jeg har brugt fingrene. Og det behøves man ikke. Så er jeg færdig med det. Nu skal jeg bare i gang med mascaraen, som der kom fra Tiger. Og den er jo rigtig god. Men jeg har så ikke prøvet den endnu. Så jeg glæder mig. Så er jeg færdig med det hele. Jeg har brugt det hele. Mascaraen og puderen og cremen og øjenskygge. Og så er det blevet til det her. Ja, og så vil jeg bare sige farvel.